Tæt på Kina bliver lige præcis der, der grænsen den går. 3 point for Isvang, og så... Der er måske gået hul på det. Ja, kommer det ud i en. Det er fint. Så ryger det bare, ellers ryger det bare lige ud i et container. Det er jo det. Og så når jeg kommer hjem om aftenen, så kan jeg få lov til at se på alle de der bag nære børn, der suger hjem. Jeg kan overhovedet ikke få set mig selv i sammen. Og derfor så gør jeg sådan, så jeg i hvert fald, jeg har gjort hele vejen. Sådan. Tak for det. Kan du have en god dag.